Du er nu klikket ind på Hanma Vlogs. Tusind tak for det. I dag der er det nytårsaften, og vi er sammen med Tidslinjen. Ja, hey. Ja, i hvert fald. Vi har en masse krudt, vi skal have fyret af. Det her, det er Kevins gård. Der er mega meget plads her. Her til nytårsaften, der er det Kevin, Tidslinjen og jeg, der er sammen. Jeg vil lige have pyntet bordet op, og lige prøve sådan at nogenlunde få det til at ligne et nytårsbord. Det er ikke, fordi vi har så meget pynt. Vi skal have et glaseret skinke. Den er blevet lidt mørk. Honningen er løbet ned i kødet, og den bliver dejlig mør. Så har vi mørbrød herovre. Det er blevet, som det skal være. Almindelig brun sovs, favoritsovs, Jensens, den bedste. Og så har vi to forskellige slags fritter i ovnen, som også er færdig. Og så tager vi lidt is til sidst på aftenen, hvis vi ellers lige husker det. Vi prøver en oceanen her, og så tænder vi bare. Det er sgu meget sjovt. Det var stævnet klint. Så det er altså nu 1 minut til klokken 12. 1 minut til klokken 12. Og vi har disket lys på, mand. Vi er fuldt klar til at springe ind i det nye år, mand. Hop! Guys, det her det er dragen, så følg med på den her. Er I klar, Tids? Kroners batteri, Kevin. Hvad er reaktionen? Jeg er glad. Det var faktisk lidt dyrt, men lidt dyrt? Det var faktisk lidt fedt. Er der nogen, der ved, hvorfor jeg har en frø på hovedet? For frø på hovedet? Jeg forstår det ikke helt. Fuck, det larmer. Jeg tror, jeg har mistet hørelsen. Jeg kunne ikke forestille mig, hvordan kender du det, de har hufiret 10.000 af. Det er sindssygt. Kevin, Kevin. Jeg møder kun halvvejs, tror jeg. Det er jeg ikke ekspert i. Alle sammen, klokken den er 2.27. Vi har ikke rigtig mere fyrkeri tilbage. Alt det derovre, det er bare... Det er ramt pap. Altså, jo, jeg har et bitte smule tilbage. Det er en blanding af stjerneregn og stævnens klint. Det er simpelthen ikke sjovt at fyre af mere. Vi har simpelthen fyret så meget af. Så vi stopper os for i dag. Nu skal vi sgu ind og hygge os som en rigtig nytårsaften ind og drikke. Har I også set den der video der? Du ved nok. Jeg optager ligesom. Jeg ved godt, jeg har en dum frø i hovedet. Jeg har opdaget. Bare roligt. Creatures crawling scent of blood to terrorize your heart. Jeg skal ikke filme mere nu. Nogle timer senere. Du er fucking færdig, Marker. Hallo, Marker. Du er fucking færdig.
Jeg tror nok lige, du er fucking færdig. Så er jeg hjem igen. Jeg er ædru igen. Det her er dagen efter. Hvis du har nyttet sig med den her video, må du meget gerne spide et like. Kan vi ramme 300 likes, så tænker jeg godt, vi kan. Du må også meget gerne subscribe til kanalen. Det er nemt, hurtigt og gratis. Det er fedt at se flere af jer, herinde. Smid også meget gerne en kommentar, så skal jeg nok svare på den dernede. Så er der ikke så meget mere ud at sige. Jeg håber, du har haft et godt nytår. Du er på vej til at klikke ud af Handvlogs. Tusind tak for det.